Okay, så her for et par dage siden, så var der en af mine kammerater, der viste mig en video på YouTube, hvor der er en søn, der tager ud og køber junkfood, og så giver det til sin far for at udfordre ham til at lave noget forskelligt mad. Så konceptet ved det her er, at han tager ud og køber junkfood, og så udfordrer han sin far til at bruge hvad end der er i det her junkfood, og så lave det om til sin egen mad. Så jeg tænkte, det kunne være en sjov idé at prøve med min far, fordi for det første, så har vi endnu ikke udfordret hans evner i et køkken endnu. For det andet, så er der faktisk også nogle af jer derude, der har efterspurgt en video med min far i køkkenet. Derfor tænkte jeg, at det kunne være en oplagt mulighed. Nu vil jeg ikke snyde jer for mere videoen. Det her var blot en kort introduktion. Jeg tager ud og køber Mac'en nu. Vi ses om lidt. Baba. Ups. Grunden til, at jeg har købt 4 burger til dig i dag, det er fordi, at jeg har en udfordring til dig. Hvorfor? En udfordring. Du mener, jeg skal spise det alle sammen? Det kan jeg godt, men det kan jeg lige. Nej, ikke den slags udfordring. Så min udfordring til dig i dag, det er, at du skal tage de her 4 cheeseburgers, og så skal du lave dem om til noget kinesisk mad. Kinesisk ost. Hvor har du købt? Jeg har købt 4. I know, I have an idea. Du har en idé? Ja. Vent. Hasta la vista, baby. For Mac til Mik. Hvad? Fra Mac til Mik. Fra Mac til Mik? Ja. Hvad er Mik? M-I-C. M-I-C? Made in China. Made in China. Så det skal jeg blive det. Åh, den er ost. Ja. Okay, først. Jeg spiser ikke brød. Smider du alle brødet ud? Ja. Hvorfor? Jeg kan lige prøve. Okay, ring. Med oksekød. Jeg troede, du var hurtigere, baba. Jeg troede, du var hurtigere. Hvis jeg gør det hurtigt, så kan du ikke sige, hvad jeg laver. Når man laver noget, så skal man nyde. Ikke stresse eller hasse. Du har lige givet mig en udfordring. Så skal det gøre det stille og roligt. Jeg tager et stykke rå løg og hakker det lidt smule. Hvorfor? Fordi det minder mig om dengang det første kan blive dæmmer og spise hakkebøf. Hakkebøf med kun med løg. Det er det. Lidt olie. Åh, se. Han er så varm. Slap af, du. En tør kinesisk svampe. Okay, baba. Hvad er det, du lige puttede i? Det er tør kinesisk svampe. Se, det er så kinesisk tør champignon. Jeg sætter blod i vand, så bliver blod. Så skal jeg det i tynde skive. Som giver lidt smule smag, og det dufter godt. Du ved godt, jeg ikke bryder mig om svampe, ikke? Det er ikke, det er dig, det er mange dyr. Så nu prøver jeg at adskille kød. Det er lidt svært, men det er ikke umuligt. Bare venlig, du har... Prøv lige kigge på mig en gang. Kig lige på mig. Du har tomatketchup på din næse. Hvad er det? Har du tyvstartet, imens jeg kiggede væk? Shit happens. Jeg skal lige vaske mig hen. Ja, du skal også vaske dit ansigt. Klar, du er. Det går ingen steder. Hallo. Skønt. Jeg ikke skal fylde Hollywood. Så. For at undgå, at de bliver brændt. Det bliver små vand. Du hælder vand i, for at det ikke skal blive brændt? Ja. Eller brændt, hedder det? Ja, fordi hvis grønne er tør på bunden, så bliver de brændt. Pæve. Kinesis. Ah. Ikke den der, den er kajte indisk. Nu er det lidt små. Ja, kinesis. 5 kroner. På kinesis siger vi uxiangfen. Det kød skal være lige en smule mørkere farve. Sorte sojasauce.
Sort sojasauce? Sort, ja. Eller tyk, som man kan lide. Okay, den ser tyk ud. Ja. Kan du forklare folk, hvad forskellen er på normal sojasauce og den mørke sojasauce? Den normal sojasauce, eller nogen kalder det, light sojasauce. Ja. Light betyder, at det er så tyk. Det gør det, der kolder light, Fanta light. Ja. Glem det. Det er salt. Det smager salt. Det er tyk sojasauce. Det smager salt, men det dufter. Og det giver farve. Det er derfor. Den mørke farve, ikke? Ja. Det er ikke helt sort nu. Så tyk for lidt smule mere. Ja. Nu ser meget bedre ud. Det kan godt være lidt med farver. Tyk for en gul farvestof. Kom med mig. Siger jeg. Ja, det er mango. Undskyld. Det er fejl. Sød majs. Sød majs. Dyb frugt. Mango i mad. Ligesom ananas på pizzaen. Hey! Lige. Måske det mangler det, som selve en farve til. Det skal altså være grøn mad. Grøn? Bang! Forsvøj. Okay, lad mig lige prøve at dufte til den der. Okay, tro det eller ej, det dufter faktisk fantastisk. Jeg glæder mig allerede. Det dufter til maden, jeg vil bare sige, at det dufter virkelig godt indtil videre. Indtil videre? Hvad mener du indtil videre? Jeg spiser saucen, kødsaucen, mad, udon, det er en slags risnudler, eller glasnudler. Det er en slags risnudler, som er meget tynd. Ja. Og en lille tro. Jeg spiser lige det mindst kinesisk æg. Æggenudler? Det er kinesisk æg. Det er ikke et æg, det er syn æg nudler. Ah, okay. Min favorit er udon, fordi de minder mig om min barndom. Ja, tak. Min favorit nudler, det var helt klart også udon nudler. Vi har æggenudler, som nok er det mest normale, men udon stammer fra Japan af, og de er bare de er sådan tykke. Der er mange, jeg kan bruge visen her. Der er mange, der kalder dem for sådan rottehaler, hvilket giver okay mening, men det er ikke noget, du har lyst til at tænke på, mens du spiser. Men for alle dem derude, der har smagt dem før, de ved, hvad jeg snakker om. For alle dem, der ikke har smagt det, kom i gang. Nu skal jeg smage min egen opfindelse. Kun kød. Mm. Det smager selvfølgelig oksekød. Men med aroma og smag af de fem krydderier. Fem krydderier. Ja, yeah. Hvis det er svært for dig at udtale, så kan du bare sige det på engelsk. Ej, jeg skal lige have dansk eller. Men skal sige mig, så bytter du af en tid for at koge nogle. Vi ses lige om lidt. Nu skal jeg hælde lidt sort og sojasauce. Det skal altså være nogle grøn. Ikke altså. Grøn er miljøvenlig farve. Yes. Så er det klar. Har du husket at spritte af? Hvad? Okay, så normale mennesker vil nok bare bruge en sig, men min far han er stedig og vil bare bruge sin spisepind. Nej, jeg er dårlig. Okay. Jeg er bare meget dårlig nu, fordi jeg er meget sulten. Yes. Okay. For mig, i min øjne, det er flot. Kan du dufte? Ja. Dufte. Og for at se på, det dufter jo noget mere. Af løg, frisk løg. Den passer umærket. Nu, kom med mig. Kan du huske? Jo. De små, stærke chili fra Thailand. Se, mere grøn. Og, hvad gjorde vi så sidst? Men ikke mindst. Lige sidst. Bare en smule. Jeg foretager kun en lille smule. Grøn. Ikke ligesom Sebastian, min søn. Hvad har jeg gjort? Han spiser spaghetti helt ærligt, men helt spaghetti. Det er
Tomat sauce, det er ikke at sige. Det er sådan, man skal gøre jo. Nej. Man skal også smage nudler. Ja, det er det mild. Efter cirka 40 minutter, så har vi risnudler, som hedder udon. Ja. Tør kinesisk champignon. Og tør kinesisk svampe. Friske forårsløg. Karrede råløg. Friske små chili fra Thailand. Sojasauce. Salt, som I ikke kan se, og peber, og 5 krydderier, som består af nelke, stjerneanis, fenikel, spiskummel og kanel. Og det er det, man kalder, det er det, man kalder five spice, ikke? Ja. Ligesom i Indien har de mascara masala. Ja, jeg ved ikke, hvad du siger, men og okay. Og sidst, men ikke mindst, hakke og skød fra mælk. Wow, det ser flot ud, hva'? Okay, hvad skal jeg smage først? Er det bare nudlerne, lidt af det hele? Det er bestemt ud selv. Ikke dårligt. Slet ikke dårligt. Simpel. Hurtigt. Og lidt sundere mad. Det er sjovt, fordi man kan godt stadig smage, at den er fra McDonald's af. Synes du ikke? Ja, for det er dårligt kød, derfor. Og hvis du bare holder kameraet, så spiser jeg bare resten, okay? Nej, det ser, de gør det. Du ser, du siger, du spiser, du ser, du smager bare. Jeg håber, I nød at se med. Hvis det er tilfældet, så smid heller gerne et like. Det hjælper rigtig meget på videoen. Jeg har netop ramt 12.000 subscribers, så tak til alle sammen, som har subscribet. Mit næste mål, det er 15.000, så hvis I ikke allerede har gjort det, så gå ind og subscribe. Vi ses næste gang.